Nikolaj Kure, hvorfor er det, at vi gør så meget ud af julen på mange danske arbejdspladser? Jeg tror, man skal se det her jule, alle her julearrangementer og invitationer til at deltage i julefester og den slags i et lidt bredere perspektiv. Nemlig i et perspektiv, der går på, at relationen mellem organisation og medarbejder har forskudt sig i løbet af de sidste 20-30 år. Hvordan ser man den forskydning? Indtil omkring 1980 var det sådan, at relationen mellem organisation og medarbejder var relativt stabil. Man antog, at organisationen var stabil, man antog, at omverdenen var stabil, og derfor var det meningsfuldt at have nogle medarbejdere, som man kunne ansætte på et tidspunkt, og de var egentlig relevante indtil den dag, de gik fra, ud fra den præmis, at organisationen og omverdenen var stabil. Omkring 1980 begynder den opfattelse at ændre sig. Man begynder at se omverdenen som noget, der hele tiden forskyder sig, hele tiden forandrer sig. Og organisationen bliver nu nødt til at følge med den her forandring. Og det betyder jo, at man bliver nødt til som organisation at iagttage sine medarbejdere ud fra et blik. Er du relevant, eller er du ikke relevant? Viser du dig selv som relevant, eller ikke relevant? Og det forsøger man at gå ind i som organisation ved at lægge nogle invitationer ud til medarbejderen, hvor medarbejderen kan vise sig selv som relevant ved at tale ind i et bestemt sprog, som organisationen instituerer. Hvordan viser det sig i forhold til vores juleaktiviteter? Ja, altså det der sker i et af de første forsøg er et slags kærlighedssprog. Man begynder at tale som organisation. Man begynder at tale om den passionerede medarbejder, den engagerede medarbejder, den proaktive medarbejder, den medarbejder, der tager initiativer. Alle begreber, der kommer fra en kærlighedssemantik, altså en forståelse af, hvad kærligheden er. Herunder det er helt centrale, nemlig foregribelsen af den andens behov, inden den anden har artikuleret behovet. Og i det lys kan vi jo se invitationen til at arrangere julefrokost. Der ligger hele tiden i organisationen de her invitationer. Hvem har lyst til at deltage i julefrokostarrangementet i det her år? Og dem, der siger ja tak til den invitation, viser, at de er i stand til at se, hvad det er for et behov, organisationen har. Og de er i stand til at foregribe organisationens ønske ved at melde sig ind i det her julefrokostudvalg. Og dermed viser de sig selv som relevante. Du har talt om intimisering af arbejdslivet. Er det her med alle de her juleaktiviteter, vi har, også et udtryk for intimiseringen af arbejdslivet? Jamen, det tror jeg da. Altså, det, der sker jo på et tidspunkt her i 80'erne, er, at pludselig bliver det private. Det, der tidligere har været ekskluderet fra arbejdspladsen, bliver nu pludselig relevant for arbejdspladsen. Og det har noget at gøre med, at for at vise sig selv som relevant for organisationen, skal man være engageret i organisationen. Igen et udtryk for den her kærlighedskodning. Og for at være engageret, det fordrer, at mit privatliv fungerer. Og derfor bliver det pludselig noget, vi kan spørge ind til i det organisatoriske samvær. Lederen kan spørge, hvordan går det med dine børn? Hvordan går det med din kæreste? Og så videre, og så videre. Det bliver, hvordan går det med din juleforberedelse? Hvordan går det med din juleforberedelse? Og det bliver nærmest uartigt ikke at tale ind i den diskurs. I hvert fald, hvis man gør det, så begynder man at risikere, at man fortæller organisationen, at jeg synes ikke så meget om dig. At jeg har lyst til at vise dig mine allermest intime oplevelser og følelser. Og dermed risikerer man en slags selveksklusion. Fordi man dermed siger, at jeg ved ikke helt, om jeg elsker dig så meget, som du gerne vil have, jeg elsker dig. Mange steder så ser man jo også, at cheferne og ledelsen ikke bare accepterer, men altså ligefrem opfordrer medarbejderne til at gå ind i de her juleaktiviteter. Hvordan kan det være? Jamen det er jo i det her lys er det jo ekstremt relevant for organisationen, fordi medarbejderne ved at gå ind i de her initiativer viser, at de er relevante, fordi de går ind i de her forskellige sprogspil, kærlighedsspillet, hvor de viser, at jeg er faktisk i stand til at foregribe dine behov ved at gå ind i det her hyggeunivers. Eller jeg er i stand til at skabe et legende blik ved at arrangere nogle lege, hvor vi skal se på hinanden som nisser, eller hvad ved jeg. Og så endelig er der så sket det her i løbet af det sidste årti, at der er begyndt at opstå en ny kodning, der minder om en religiøs kommunikation, hvor man som organisation inviterer sine medarbejdere ind i et univers, hvor man skal sige til sin organisation, jeg kan se meningen med at være her. Og det er altså en religiøs kodning, fordi religionen er et system, der skaber mening for os i en verden, der i og for sig er meningsløs. Og her kan man igen se de her juleinitiativer som en måde for medarbejderen at gøre sig selv relevant, eller tale ind i den her diskurs om mening, ved at man kan sige, mit personlige projekt, det er at være i stand til at skabe hygge.
Og jeg kan se, at det her projekt, det kan få udfoldelse lige nok til den her organisation, ved at jeg går ind i de her initiativer. Derfor er det utroligt meningsfuldt for mig at være her. Og dermed markerer man en plusværdi, en religiøs plusværdi, man siger, jeg kan se mig selv som en del af det her, af den store helhed. Så alle de her medarbejdere, der nu går december i møde og tænker, at alt det her juletamtam, det vil egentlig gerne være foruden og givet det dog vil holde sig til hjemmet. Men de er faktisk på vej ud i kulden. Ja, de er jo noget på den. De er jo faktisk noget på den. Fordi at det er ikke nok blot at kigge på sin kontrakt og se, jamen der står, jeg skal være her 37 timer om ugen, jeg har de her de opgaver, og sådan og sådan. Det er ikke en gyldig grund til at være her længere. Nej, den eneste grund til, at vi er her, det er, hvis vi hele tiden gør os selv relevante. Og det gør vi blandt andet ved at vise, at vi elsker organisationen, ved at foregribe dens behov, ved at lege med organisationen og ved at skabe lege blandt vores medarbejdere, og ved at vise, at det er meningsfuldt for os at være her. Så det vil sige, at når vi ikke vil være nisser for hinanden, så siger vi dermed også indirekte, at vi faktisk ikke elsker vores arbejdsplads. Vi elsker den ikke, og det giver ikke mening for os at være her, og vi gider ikke lege med den. Og dermed sker der det, og det er noget af det, som Niels Åkerstrøm er en af hans pointer, det er, at det, der er sket i løbet af de sidste 30 år, det er, mens relationen tidligere var betinget af, at organisationen ekskluderede medarbejderne, hvis de ikke var relevante, hvis de ikke gjorde, hvad der stod i kontrakten, så er det nu sket det, at der sker en højere grad af selveksklusion. Hvis jeg ikke aktivt går ind i de her kodninger, så ekskluderer jeg mig selv, så marginaliserer jeg mig selv og går på kanten af organisationen. Organisationen tænker, det er da vist ikke rigtig meningsfuldt for ham at være her. Er det så meningsfuldt for os at have ham her? Og så venter vi egentlig bare på, at der kommer en opsigelse.